Ved du, hvordan en klog energiløsning kan spare din virksomhed eller private husholdning mange penge og samtidig nedbringe din CO2-udledning? Det ved din installatør. Din installatør giver dig råd. Rolf installerede dagslysstyring i en offentlig styrelse. Nu tænder lyset kun i styrelsens 3 trappetårne, når der kommer mennesker. Det slukker igen, når tårnene står tomme. Det er en klog energiløsning. Den sparer nemlig styrelsen over 20.000 kWh om året. Styrelsen udleder mindre CO2, og anlægget har tændt sig hjem på få måneder. I en privat bolig installerede David et solvarmeanlæg. Det er en klog energiløsning. Solvarmen dækker nemlig familiens varmvandsbehov i gennemsnit 6 måneder om året, og solvarmen udleder ikke CO2. Solvarme er en særlig god idé som supplement til energien, når du alligevel står over for at udskifte et gammelt olie- eller gasfyr med et nyt. I værelserne i et stort kollegium bandt Jan ventilation, varme og lys sammen i en intelligent bygningsinstallation. Den slår til, når beboerne er hjemme, og fra, når rummene står tomme. Det er en klog energiløsning. Kollegiet sparer nemlig 10-15% energi om året og udleder mindre CO2. Et sådant anlæg tænder sig hjem på ganske få måneder. Lars var med til at etablere styring og regulering af energien i et nybyggeri, der huser en stor finansiel virksomhed ved vandet. Det er en klog energiløsning. Ventilationsafskærmning og lys arbejder i samme system, så indeklimaet altid er behageligt. Systemet bruger blandt andet naturlige kilder som det omkringliggende vand og natteluften til at ventilere huset. Bygningen bruger derfor mindst mulig energi og udleder minimal CO2. Svend installerede en varmepumpe i en privat bolig. Det er en klog energiløsning. For varmepumper bruger jordvarme til at varme boligen op. Varmepumper kan også bruge indeluft eller udeluft til at producere varme. Med en varmepumpe der sparer familien eller den mindre virksomhed op til 50% på varmeregningen og sparer samtidig miljøet for flere tons CO2. Som tommelfingerregel har anlægget tændt sig hjem på under 5 år. Arne installerede et ventilationsanlæg i en ny tilbygning til et museum. Det er en klog energiløsning. Det binder nemlig ventilation, varme og luftfugtighed sammen i et system, som museets folk selv kan betjene. Klimaet kan altså skifte alt efter, hvad museet udstiller. Anlægget er optimeret, så det bruger minimal energi og udleder mindst mulig CO2. Jørgen har været med til at etablere fjernvarmeforsyning til virksomheder for IS Vestforbrændingen. Det er en klog energiløsning. Som tommelfingerregel sparer virksomhederne nemlig 15-20% på varmeregningen med fjernvarme. Affaldsvarmen fra forbrændingsanstalten er samtidig CO2-neutral og altså meget mere skånsom mod miljøet end olie og gas. Peter installerede naturgas i en privat bolig i stedet for det gamle oliefyr. Det er en klog energiløsning, fordi naturgas er renere energi end olie. Naturgasfyret har termofølere, der automatisk regulerer energiforbruget efter familiens behov. Familien sparer over 6.000 kroner om året på varmeregningen og udleder 25-30% mindre CO2. Om 6 år har anlægget tændt sig hjem. Martin installerede et brændefyr i en privat ejendom i stedet for det gamle oliefyr. Det er en klog energiløsning, for det nye brændefyr er koblet sammen med en akkumuleringstank. En vandtank, der opsamler og udnytter op til 90% af energien fra brændet. Den gamle løsning udnyttede kun 55%. Akkumuleringstanken holder også på varmen, så familien ikke behøver at fyre hver dag. Familien sparer penge på varmeregningen og udleder mindre CO2. Installatøren er din energiekspert i hverdagen. Så få et godt råd og en klog energiløsning hos din installatør. Du finder os 3.000 steder i Danmark. Se mere på klogenergi.dk.